Kom det her. Tag det her klamme skæld. Og så gør sådan en skæld. Man gør altså ikke til den rigtigt. Ja, man kan. Ja. Og det. Den virker. Hacks 10. Ja, det skal ikke have den hjælp for det. Jeg fik den til at gå mega meget op lige før. Bare roligt, hvis du ikke kan tage det, bare tage den Ja, Nemo skat. Jeg har den bare tage den kat, og så bare køre den der klip med op. Hacks. Ja, det er over. Det er bare sikkert helt kroppen. Jeg kan ikke godt lige nu. Det skal ikke godt i morgen. Det er jeg kan lige en Patrick. Det er ikke lige noget vand. Skal jeg bare trykke på det store?